Lili skal skrive opgave, og hun skal også lave en litteraturliste. Hun er ofte i tvivl om, hvordan hun skal registrere forskellige kilder. Heldigvis har hun fundet litteraturlisteautomaten, som kan hjælpe hende med at få sat listen rigtigt op. Litteraturlisteautomaten laver lister i formatet APA7. Når hun bruger litteraturlisteautomaten, sikrer hun, at litteraturlisten bliver præcis og konsekvent og opstillet i alfabetisk orden. Hun taster kun de kilder ind, som hun refererer til i opgaven. Når hun skal registrere et materiale til litteraturlisten, skal hun begynde i venstre side og vælge kildetype. Vil hun registrere noget med billeder, noget med lyd, tekst eller noget, eller noget visuelt, for eksempel billeder eller kunstværker. Lili skal registrere en bog om genforeningen. De oplysninger, hun skal bruge til litteraturlisten, findes primært på titelbladet og på bagsiden af denne kolofonen. Nogle gange kan denne også findes helt bagerst i bogen. I venstre side vælger hun tekst og node, og derefter bog, fysisk bog. Hun ser nu kun de felter, der er relevant, når hun vil registrere en bog på litteraturlisten. Smart. Hun udfylder nu de forskellige felter. Bemærk, at der er en rød stjerne ved visse af felterne. Det er felter, hvor det er obligatorisk at udfylde. Hun er lidt i tvivl om, hvordan titlen skal registreres. Heldigvis kan hun klikke på spørgsmålstegnet og få en hjælpetekst så bliver titlen skrevet rigtigt ind. Her kan hun se, hvad der skal være med stort i titlen. Når felterne er udfyldt, kan hun gemme siden. Lilly bruger også flere hjemmesider til opgaven. Hun har fundet en artikel på nettet fra danmarkshistorien.dk om afstemningen i forbindelse med genforeningen, og den vil hun gerne tilføje i litteraturlisten. Hun vælger igen kildetype i venstre side, der er tale om en tekst og hun vælger webside, internetkilde og finder side på websted. På siden står der, brug webside, internetkilde, hvis du vil registrere online materialer, som ikke kan oprettes med en af de andre kildetyper. Brug ikke denne kategori, hvis du f.eks. vil registrere en online avis eller tidsskriftartikel, da de har deres egne skabeloner. Denne artikel er en online artikel. Der er hverken tale om en avisartikel eller en tidsskriftartikel på nettet, så derfor holder hun sig til denne kildetype, og det er den rette indgang. Hun udfylder felterne, titel og forfatter, men er lidt i tvivl om dato og lokaliseringsdato, og hun bruger derfor igen hjælpeteksterne. Angiv en lokaliseringsdato ved tekster, hvor man må forvente, at indholdet ændrer sig. Siden er sidst redigeret den 18. september 2020. Måske kan denne tekst godt ændre sig, og Lili udfylder derfor også lokaliseringsdato. Lili har nu tilføjet en bog og en hjemmeside til hendes litteraturliste. Hun kan løbende tilføje kilder til litteraturlisteautomaten. Litteraturlisten gemmes i browserens hukommelse, også kaldet Local Storage, og forsvinder først, hvis hun selv rydder hukommelsen. Hun kan derfor arbejde på litteraturlisten, lukke browseren og komme tilbage til listen senere. Bare hun arbejder på den samme computer og ikke sletter browserens hukommelse. Når litteraturlisten er færdig, kan hun kopiere den og sætte den ind i opgaven. Når hun klikker på kopier liste, filtreres alle de overskrifter fra, der ikke hører hjemme i en litteraturliste. Hun kan nu sætte listen ind i sin opgave, så er der styr på den del.